Så kom dagen endelig. På årets korteste dag, den 21. december 2017, blev letbanen endelig indviet. Det skete med kort varsel, da Trafikstyrelsen dagen forinden gav godkendelsen til, at letbanen nu må køre med passagerer. Oprindeligt skulle letbanen have kørt med de første passagerer en gang i foråret 2017, men blev udskudt til den 23. september, hvor den endnu en gang blev udskudt. Dengang var der arrangeret et stort arrangement til en pris af 570.000 kroner, som så blev taget ned igen. Denne gang den 21. december var der dog ikke det helt store arrangement, men taler blev det holdt. Sådan en dag som i dag, der er der rigtig mange mennesker, der fortjener tak for den indsats, der er ydet. Sejren har rigtig, rigtig mange fædre og mødre. Det vil føre alt for vidt at nævne dem alle. Men det er årtiers kamp for en forbedring af den kollektive trafik, som kulminerer i dag. Og det her, det er kun blevet muligt, fordi så mange mennesker på tværs af Folketing, stat, region, amt og kommuner i hele Østjylland har kæmpet en kamp i fællesskab. Og Kim, det er en fornøjelse for mig at give ordet til dig. Jeg er meget musisk interesseret, og Aarhus er kendt for mange dygtige musikere, Knacks, Thomas Helmi, TV2, jamen altså, det er jo en endeløs række. Nu er man også Danmarks første sporvogn. Og man har ventet længe på den sidste, kørte jo i 1971. Og det er dejligt at se sporvognen tilbage, nu kalder man det letbane, det lyder sådan lidt mere fancy, men det er jo i bund og grund en sporvogn. Der har været mange bump på vejen, som nogen har talt om, og hvad skal vi nu gøre ved det, og hvem har haft skylden? Jeg synes, vi skal kigge fremad nu, og så bruge de erfaringer. Det er altid svært at være first mover, men vi skal bruge de erfaringer fra Aarhus i de kommende letbaner i Odense og København, og så stadigvæk glæde os over, at Aarhus bliver først. Så stort tillykke til Aarhus, tillykke til alle med den kollektive trafik. Brug nu den her letbane, fordi jo flere, der bruger den, jo før er der en mulighed for, at man også udvider letbanesystemet i Aarhus, men det kræver altså, at I bruger den. Tak for ordet. Jeg var en tur omkring Universitetshospitalet her fra morgenen af, og i løbet af 18, når vi får samlet 10.000 ansatte, 2-3.000 ambulante patienter hver eneste dag, 1.500 indlagte, og alle dem, der skal på besøg, og alt det, der skal derud, det kræver noget infrastruktur. Så det her er en kæmpe stor dag for Aarhus, det er en kæmpe stor dag for Østjylland, at vi er kommet så langt. Og nu skal vi så tænke fremad, godt bruge tiden på at diskutere, hvorfor det skulle tage så lang tid. Men vi kan også tænke fremad og sige, næste skridt, så skal vi videre mod Odder, så skal vi videre mod Lisbjerg, så skal vi videre mod Grenå, og få fundet det hele sammen. Og så er der nogle drømme og visioner om at tænke nye skridt og tænke nye etaper med. Så det her er starten på noget rigtig stort, som skal være med til at skabe bæredygtighed og sammenhæng i først og fremmest Aarhus, men også i hele Østjylland. Hjertelig tillykke til os alle sammen. Indvielsestoget var for særligt indbudte gæster. Desværre hørte jeg ikke under den kategori, så jeg måtte pænt vente på det ordinære letbanetog, der kører fra Aarhus Hovedbanegård kl. 11. Så er letbanen officielt åbnet, og nu venter vi bare på det første passagertog, som vi nu skal køre med. Jeg glæder mig. Det var jo noget særligt, når jeg aldrig har oplevet noget, der minder om sporvogne i Danmark i ordinær drift. Det tætteste, jeg har været på en sporvogn i Danmark, var på Sporvejsmuseet Skjoldnæsholm. Her kunne du komme ud og køre med de gamle sporvogne, som har kørt i både Aarhus og København. Thank you.
Den sidste sporvogn i Aarhus kørte i 1971. Og dengang var det busserne, der var fremtiden. Heldigvis kom man på bedre tanker. Og i juni 2013 begyndte byggeriet af den nye letbane. Mens vi alle ventede på åbningen, har letbanen kørt testkørsler det meste af 2017. Og noget, der er kører mere end 100.000 km under testkørslerne. Så nu var tiden endelig kommet til, at vi alle kan komme ud og køre med fremtidens nye transportmiddel. Står ikke, hvor den skal hen. Jamen, den kører til... Det ved jeg ikke selv. Universitetshospitalet. Nej, det er ikke. Ja. Nej, den er... Nej, den er ikke, ikke så slem. Bare tag den nærmeste dør. Så er vi på vej til letbanens anden endestation, som ligger ved Universitetshospitalet. Og endnu en gang fulgte medierne med, som ville høre min mening om letbanen. Og sæderne, de er meget dejligt bløde. Altså, og så kan jeg sammenligne det lidt med metro. Men sæderne, de er ikke særlig gode i metroen. De er så hårde. Så det her, det er meget bedre komfort, må jeg sige. Men når man står op, så skal man lige vende sig til at det går lidt hurtigt. Også andre passagerer var tilfredse med letbanen. Det er rigtig sjovt. Det er sjovt. Det er meget sjovt. Det er en god forandring i hvert fald i forhold til busserne. Til Aarhus letbane findes der to forskellige letbanetog. Og den version, vi kører med, hedder en variobahn, som primært skal bruges til strækningen i Indre By og til Odder, når den engang åbner. Den anden version hedder Tango og vil køre mellem Grenå og Aarhus, når den så engang åbner. Og ja, hvornår åbner disse to strækninger? Foreløbig har Trafikstyrelsen kun givet godkendelse til strækningen fra Aarhus til Universitetshospitalet. Men denne godkendelse kan desværre ikke bruges til de øvrige strækninger. Og selvom for eksempel Odderbanen er klar med både skinner og køreledninger og flere måneders testkørsler, ja, så skal der en helt anden godkendelse til. Så indtil videre er åbningsdatoen ukendt for strækningen til Lystrup, Odder og Grenå. Selvom de øvrige strækninger ikke er blevet åbnet nu, så stopper det ikke Aarhus Kommune med at lægge planer om flere strækninger. Blandt andet til Brabrand og Hinnerup. Så vi kan da sige, at letbanen er noget, der hitter hos politikerne, trods de bump, der har været på vej. Linje 2 mod Aarhus Universitetshospital. Vink for helvede. Nej, okay. Vi giver op. Åh, sådan! Indvielsen af letbanen blev selvfølgelig også fejret med gratis kørsel hele dagen. Og det var der mange, som benyttede sig af. Og jeg skulle da også køre et par gange frem og tilbage, før min togbillet fra Roskilde havde tjent sig selv hjem.
Så fik jeg endelig kørt med Danmarks første letbane. Håber I nød videoen. Se gerne flere af mine andre videoer her på min YouTube-kanal. Giv et like og abonner. Mit navn er Kenny Kardiavasam. Hej.